Hej. Dagen i dag er jeg gået på en lille gåtur på Nyord, nord for Møn. En lille ø på 5 kvadratkilometer. Ikke stor. Bor 35 mennesker over, cirka. Og brofast med Møn siden 1968. Og det er snart 10 år siden, jeg har været sidst. Så vi synes, vi skal gå ned og gå lidt. Så vi må ud og se, hvad der er. Man parkerer bilen i udkanten af selve byen her på Nyord, fordi det er kun beboere, der må køre ind i byen. Eller hvis du er håndværker eller sådan noget lignende. Så vi andre, vi kan gå rundt om og gå en tur derind i et meget hyggeligt lille by. Over og se på måske Danmarks mindste museum, som ligger lige herovre. Det går vi over og kigger på. Der er nogle farvevand omkring i jorden. Der er nogle farvevand.